Så starter dagens første træning. Ja. Er du klar, Anton? Sødt. Nej, hvor var du da dygtig. Værsgo. Det var godt. Men så? Det var godt, tak. Tak. Det. Tak. Nej, hvor var du dygtig, mester. Ja, hvor var du bare god til det. Super. Super, dreng. Hvor var der noget der? Hvad kommer du med? Anton? Anton, kom med den. Nej. Tænd så. Så må du få den. Anton. Anton! Anton, her. Tænd så. Jeg må få den. Ej, kom så med den. Ja, tænd så. Se her, se her, se her. Ej, den er der. Nej, hvad? Ej, og der er noget i. Ej, værsgo. Det var godt. Så. Tak. Ej, var du god til det. Super, tak skal du have. Nej, hvor var du bare god til det. Ja, så skal vi da godt nok lige have lidt her. Ej, hvor var du bare god til det. Super, dreng. Værsgo. Ej, det var godt. Kan vi finde nogle flere? Hvor var den der? Nej, hvor godt. Ja, kommer du med den? Den er svær at få fat i, jeg ved det godt. Har du den? Har du den? Ja, hvor godt. Den røg så op, inden vi nåede for at aflevere. Pyt. Ja, pyt med det. Ej, hvor godt. Dygtig dreng, da. Fedt, den. Det var godt. Så, men så. Får jeg bøtten? Ja, det gør jeg. Jeg får den med bøtten. Det gør jeg. Kommer du med den? Super, dreng. Tak skal du have. Der fylder lidt med det, og så ja. Ej, det var godt. Ja, sy. En pind. Og hvor kan den være henne? Jeg skal ikke altid selv huske at lægge henne. Hvad findes her? Hvor er henne? Syg.
dygtig. Ja, hvor er du god til det. Tak skal du have. Værsgo. Super, så var der ikke flere. Nej, hvor var du god til det. Ja, hvor var du bare...